Du er nødt til at bevæge dig hele tiden for at undgå forfrysninger. Hvis du falder igennem isen og mister alt, skal du kunne gå 100 km på ski. Det har jeg prøvet. Det tog 23 timer. Siriuspatruljen er en af forsvarets specialstyrker. Vi patruljerer 16.000 km kystlinje i Nordøstgrønland. Sådan har det været 60 år. Det er ikke noget, der lige kan klares med en satellit eller en overflyvning. Vi har også politimyndigheden heroppe, så vi skal føre kontrol med ekspeditioner og fredningsbestemmelser i nationalparken. Første gang du møder luften op, så bider det. Minus 40 grader, det kan mærkes. Du kan ikke forberede dig på det. Du er istopper i skægget med det samme. Og efter en måned, der ligner du en vild mand. Sneen og føret ændrer sig fra dag til dag. Men det godt kalder vi det for knaldefører. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor det kommer fra. Vi skal lære 600 grønlandske stednavne udenad og kunne pege dem ud på et kort. Det er ikke lige noget, man gør på en eftermiddag. Du får røvfuld af naturen heroppe. Har sindssygt flot. Men det er den, der bestemmer. Den bestemmer altid. Hvis der kommer bjørn, skal du være klar. Så du går ingen steder uden dit våben. Du er aldrig alene. Din slædemarker er der hele tiden. Og han er det eneste menneske, du ser månedsvis. Han er din livline. Og hvis man skal ende sammen i flere døgn i et telt, så bliver man sgu nødt til at have lidt humor. Ellers kan du sgu altid snakke med hundene. Før i tiden måtte man ikke have en kæreste, hvis man skulle være i Sirius. Sådan er det ikke mere. Men det kan selvfølgelig godt være det svært. Vi er jo væk i mere end 2 år. Både min slædemarker og jeg er tømrer. Det er tilfældigt. Men det er godt at have skruet hænderne ordentligt på. For der er ret meget arbejde, der skal klares hjemme på stationen. Du lærer også at trække tænder ud og operere. For der er ikke rigtig andre heroppe til at hjælpe, hvis det skulle gå galt. Så er der hundene, vores motor. De har hver sin personlighed. Og du skal kunne sætte dig igennem, så de forstår, at det er dig, der bestemmer. Du får et helt specielt forhold til dem. Når vi er på patrulje, arbejder vi alle ugens dage. Det er sådan set ligegyldigt, hvad tid på dagen der. For der er tjeneste døgnet rundt. Det kræver en helt særlig psyke at være en del af Siriuspatruljen. Det er ikke noget for alle. Der er ikke rigtig noget, jeg er bange for. Det skulle da lige være at gå til tandlægen. Det hedder ikke specialstyrkerne for ingenting. Jægerkorpset, Frømandskorpset og Siriuspatruljen søger aspiranter. Søg inden 1. juni på forsvaret.dk uddannelse.